for vildt. Det er kraftedeme for vildt. Nej, hvor er det sygt, mand! Det er lige til at snakke, vi måske skulle se vandkuer og lande fisk, men det kan da godt være, det kommer op igen. Wow! Fik du det? Nej. Det var faktisk det. Nej, hvor er det fedt! Come on! Den er bare sindssygt stærk, den her, mand. Det fås ikke bedre. Omgivelserne og vejret, og det er helt vildt. Det er hårdt. Det er meget, meget hårdt. Den er fået varme. Vi var så taget på kystfiskeri i Havsund River og fik et godt hug fra stranden af. Ja, det er flot i det vand her nu.